Der er folkens i dag, der har vi nogle gæster med. Som du nok kan se. Så har vi en, der hedder Alexander med. Hey. Og I har... Askan! Ja, hvad er der? Ja. Nej, I skal ikke Askan med, jeg giver 30. Okay. Gibi, vi har Gibi med. Hvordan får kære for mig? Så er jeg moonwalker. Som vi kan se, så har vi fået bygget et nyt hus. Nu skal I bare se her. Det er den vej. Jamen før... Nej, det er anden gang, jeg har været med i en video, jeg ikke selv filmet. Hvordan kan jeg komme ud? Skal I bare se her. Ja, det er spørgsmålet, hvordan fuck kommer han komme ud? Vi har kun gjort så, man kan få pleje. Kom, jeg kender mig. Bare lav en sti til ham. Det her, det er så det nye hus, vi vil lave, eller har lavet, som nok kan stå. Og ja, det er så første etage, så har vi anden etage her. Og det er vores hemmelige kisterum. Nej, den forkerte vej. Og hvad? Hemmelig kiste, hvor? Som ingen ved, hvor er. Kun mig og Asger kan vide det. Vi har bygget det. Hvad for en kiste? Der er mange kister. Ja, der er lidt over 70 kister. Ja. Hvor vi skal hen? Hvor er I henne? Nå, den er. Hvor er I henne? Gå lige tilbage her. Og I er Nej, der. fisk! Pas på skelet. Det var ikke mig. Hallo, Akan, vi skal over og have lavet noget rustning og noget svært til ham. En Så må jeg bag bygge dig, mit bag eget dig, hus. bag dig. Au, for satan. Nå, det var en creeper. en diamonds, du. Ej. Okay, jamen det er lige meget. Vi finder noget andet til ham. Vi finder bare noget jern. Hvis du følger med os, det hedder det... Ja. Okay, jeg går sammen med dig. Så er vi tilbage igen efter en lille teknisk uheld med kamera, eller med ja. Som I kan se, så har vi fået bygget et nyt hus hernede også. Det går også, Kan. Top secret. Se, og her der har vi så et rum her. Hey, jeg gør lige sådan, du kan miste den. Se. Så har vi det her. Jeg kan have mester, men jeg gider ikke. Jeg kan ikke Så er have det her. Hvorfor kan du det? Fordi det er et eller andet med, at man må... I videoer må man ikke spille sådan noget rigtig musik. Hvad mener du? Fordi... Det er et eller andet med, hvis man spiller musik i en video. Altså sådan noget fra YouTube. Ja. Så er et eller andet... Jeg kan fandme ikke huske, hvad det hedder, men det er et eller andet, man kan blive, og så mister man sin kanal. Altså nej, man får det igen, så får man endnu en advarsel. Hvis man gør det 3 gange, så mister man helt sin kanal. Her, bare hernede. Vand i vandet. Wow! Okay, kan du ikke lige, hvad hedder det, on-sound? Hvorfor løber vi ham kom herned? Jeg ved ikke, hvad der her nu. Vi kan ikke få ham op. Ja. Kom her. Ah. Jo, vi har den her grottevej her jo. Ja. Hvad fuck? Du må da bo ind, der er 3 huse, det der, eller det der. Hvor er du henne, Alexander? Skal jeg bo i dem? Jeg er her. Hvor? Du må bo i dem. Men undtagen det der, det er optaget. Kommer lige ned i huset. Hvilket af dem? Det her, du har taget på. Du må bo i det her. Og se. Det der, det er ikke optaget. Der skal bare ting i. Hvor er han henne? Må jeg bygge mit eget? Her. Ja, du får bare sted. Endnu mere mad. Og mere mad. Nikke. Jeg er sulten. Ja, der er, kan du holde din kæft? Hvad? Hold din kæft. Nej. Fisk. Hey, der er ikke nogen zombie, der går i fælden. Hvor er du? Hvor er du henne, siger du? Jeg hopper her. Ja, altså, du må gerne bygge et hus her, hvis det er. Lige her. Ja, lige her. Nej, hvorfor? Jo, fordi så bliver landsbyen større. Og det er nogle flotte hus, jeg laver. Tænk på det positive. Du kan bare gå ned i vores hus, der er der en masse sten, du kan bruge, og glas og Altså det hus helt ned i den anden. Nej, det her, de her over i træstammen. Nå. Bare gå ned og kigge i kisterne. Bare husk at lægge det på plads, der hvor du tog dem, så vi har sorteret det.
Nå, ja, selvfølgelig. Du bliver bare med det er at mig. sige det, som du ejer det. Du tiger bare stille, for det er mig, der sorterer det hele tiden. Nej, det må Det jeg. er også meget nemmere at finde ud af. Jeg gider ikke alt det fræk snak. Hov. Sådan skal du ikke snakke til mig. Jeg giver ikke alt det fræk snak. Jeg nåede bare lige sådan en sabling der. Hallo, du ved godt, vi har 2 slags zombie-hjerner eller rønt kød. 2 stak hvor? Hernede. Hvad kan man egentlig så bruge det til? Kan man ikke lave gift ud af det? Nej, jeg kan ikke bruge det til noget. Jeg samler bare på det. Hvorfor laver jeg ikke en mob grinder? En hvad? En mob grinder. Fuck det. Jeg smadrer lige den zombie, der står her. Den gør sådan, så der falder monster ned, sådan, så man får XP og sådan Så. Hvordan bygger man den? her nemt. Du skal være meget sten, så siger på, du skal have Kan du bygge 8 stacks. Ja, jeg plejer altid at bygge især på. Ja, jeg vil gerne sige, at jeg kan. Hallo Alexander, hvor bor du henne? Jeg tænker på, at jeg skal bo lige her. Altså, hvor bor du henne i området, eller hvad? Nå, hvad hedder den? Landet til den ved Tostrup. Okay, hvor ligger det henne? Sønderjylland? Ja, hvad hedder det? Det var Stiger, er det ikke det? No. Skal jeg sige, jeg tror 32 eller sådan. Ved du hvad der er sjovt? Det er at sætte ild til en skov, så brænder den. Det er satme sjovt. Jeg kan bare se en skov, der så er bare ikke nogen skov med. Hvad for noget sjovt? Og brænde en skov af. Nej, det er sgu dig. Jo, det er sgu det. For det så er der ikke nogen skov tilbage. Altså, jeg er i gang med at lave det her hus en tak større. Ja. Nå, det er det, du skal bruge dem her til, eller hvad? Ja, 3 diamonds. Hey, ti stille, mand. Det kan du selv have fundet på. Nej, kunne sgu Ja, ej. du kunne. Jeg kan gøre det, men jeg mister aldrig mine ting af det. Jeg kan ikke finde. Nå, fuck det. Jeg kommer op til dig. Kan jeg godt få 9 stacks med af det der sten der? Ja. Øjeblik, skal jeg være der. 9 stacks? Jeg kan, hvor er du? Hvad du laver? Jeg kan. Mob? Hvor er du? Mob grinder. Ja, jeg er et sted. 5 gange. Hvad? Der har ikke været mere end 5 gange. Nej, det. Og der var en gang, hvor vi var 7 ind på den, eller 6 ind på den. Ej, har vi. Ja. Det kan jeg slet ikke huske. Jeg har allerede sikkert brugt de der 8 stacks nu. Ja, her får du lige lidt flere. Og jeg er ikke engang nået halvvejs der. Fotograf. Goddag, og velkommen til aftens nyheder. Minecraft. I dag, der er vi simpelthen i gang med at udbygge den nye bygning, vi er i gang med til at få ekstra XP, som I kan se. Og der har været Askan så lige nede i, ligesom her, ja. Og han er oppe igen. Han kan godt lide at lege, og vi har fået en ny en på serveren, der hedder Alexander, som I nok kan se. Hey. Drenge. Ja. Alag. Nej, jeg faldt ned! Og det er hugget 3 til igen. Undskyld, at der kommer nogle pauser en gang imellem. Det er fordi, vi ikke kan optage så meget gange. Jeg tror faktisk på, jo, jeg har rigeligt nu, bare glemt det der, okay? Hvad for noget? Jeg har de der stiger der, jeg selv lige lavede dem. Okay. Hvad fanden var det så, jeg skulle bruge 3 til? Det var til stierne, men jeg har lavet dem. Nå, okay. Det er noget, som I lige skal hjælpe mig lidt med. Ja. Hvis det er okay. Ja, god idé, det er jo. Det kan du ikke falde ned igen. Jeg skulle lige hurtigt huske det. Som I kan se, så kommer det nok til at ligne en blomst. Kommer til at ligne en blomst nedenunder, men ovenover kommer til at ligne en stor firkantet. Faktisk nogen, I går, de har lavet den med lava. Ja, det er jo nede, så de bliver brændt på vejen ned, eller? Ja, tror jeg. Men så bliver XP'en også brændt. Ja, det er kun det, man gør til monsterspawner, hvis man har dem. Så er det hurtigt. Ja, Ja, man kan også slå på brændt ud. Den var lavet ud af træ. Var den ikke der, kan den der, vi fandt over ved det der mærkelige hus? Det har jeg prøvet en gang, og det gør jeg aldrig igen.
Du mangler. Nå, det er for, når det skal komme op. Okay, jeg kan lige hjælpe jer. Så er Jannik kommet på arbejde. Arbejde? Ja, jeg hjælper dig. Nå, du får ikke løn, bare altid ud. Det er så også. Timeløn. Hvis du at man godt kan give løn herinde. Kan man det i den her? Ja, man kan det mega mærkeligt. Jeg skulle engang have noget jern, ikke? Og lagt oven i noget andet. Det var ikke engang en stack. Og står der bare, at det var løn. What? Tænker jeg bare. Jeg har prøvet det, men det var, hvor de frivilligt gav det. Jeg husker, jeg skulle... Fordi der stod ikke jern, der stod løn. Det var sådan lidt. Okay. Og så lige om lidt kommer det til det, som jeg allermest hader. At lave væggene, og så lave taget. Ja, men de skal være 4 høje. Ja, det skal jeg nok ordne. Skal der være flere sten til det? Ja, og vi skal også have til taget. Okay, der får det. Velkommen tilbage. Jeg Okay, hvad der sker. Altså, så skal det her, det skal slettes også. Okay. Alexander, jeg... Og så skal den Jeg er her. faret Og så vild. herfra, ja. Så. Og sådan der, og så skal der ikke bygges mere. Og så skal der være en dør her, og så skal der være sådan en lille hyggelig have. Jeg er faret vild, så det går nok lidt før. Jamen, skal du... Hvad for en dør vil du have? Jeg vil have døren. Altså, Der ligger nogle døre nede i en kiste, det ved jeg, op i huset. Altså... Og i Hvad for en... huset, der ligger nogle... Så bare, Nej! bare ruer den af, hva'? Ja, det er rigtigt. Når creeper i vand, så springer de ingenting. Ja, velkommen tilbage, folkens. Senere i aften, der laver jeg videoen, og så sætter vi den ind på YouTube. Min ryg, jeg kan. Altså, hvornår lang tid har du filmet? Lang tid nok i hvert fald. Men så du bare... Ja, okay. Okay. Jeg spillede til Counter-Strike for at lave en ny base. Og ved du hvad, Jacob, ved du hvad du er med i? Du er med Og i... Wonderman. Du er med i Minecraft-magasinet. Han er inde i huset. Ej, du fik ikke på. Så er der lavet tag. Godt, hvad ved du nu? Var det det så? Vi spillede Counter-Strike. Ja, lige om lidt. Det er godt. Bare hvis du kaster ned i vandet. Hvad skal du bruge? Det sidste sten der. Okay, du får lige noget af mig, så godt lige at spille lidt Counter-Strike. Gør du bare. Danke. Ja, jo, Og på softwaren på værtscomputeren. Der er noget galt med min computer, der er en software, der er galt med. Det står der. Men så få lavet den software. Hvor fuck skulle jeg vide, hvad det er for en? Jeg har skrevet 30 milliarder. det var fandme mange. Jeg ved sgu ikke engang, hvor mange jeg har. Jeg ved ikke engang, hvad det fuck det er for en software. Ja, nu når vi køber mere. Det er fucking noget, der Men nu kan du skaffe den der set-tops. jeg prøver, men den her lort, så hvordan virker ikke nu. Lort, det var det. Nej, nej. De søger lidt tit-tager lige og vand. Creepers out and the mob's about, but I go on. Live to dig another day because this place is mine to roam.